Mit navn er Lukas, og jeg skal til DM i Skills som VVS energispecialist. Noget af det, jeg kan få ud af ved at være med i DM i Skills, det er helt klart at skulle kunne tænke på en helt anden måde. Der kommer et stort pres under konkurrencen, som man skal finde ud af, hvordan man skal håndtere. Jeg tror, det bliver sjovt at konkurrere mod tre andre på den plan, det nu er i. Jeg tror, man skal være meget opmærksom hele vejen igennem. Alt, hvad man laver, skal man tænke over to gange, før man udfører det der, de små fejl kommer, hvis man fjerner fokus. Man skal være skarp. Hvis jeg går hen og vinder, så vil jeg blive super glad. Det vil jeg. Det kunne da være en stor oplevelse. Det bliver helt vildt sjovt at prøve.